Hvordan er det for to unge piger at spille to gamle tanter? Det er faktisk helt nikkerigt. Ja, det er faktisk tomme. Ja, nej, kan vi? Ja, jeg ved ikke rigtigt. Det er faktisk... Vi spiller bare. Teatergruppen Talent 1 har premiere på forestillingen Skærmysler. Fredag den 23. april kl. 20. Billetter købes på www.talent-1.dk. Vi ses i teateret.